der findes ikke nogen bedre sko. Jeg har også alle mulige andre sko derhjemme. Men det er altid, når jeg skal bruge en god sko, så tager jeg en af mine Margrethe-skoene frem. Jeg har taget Margrethe-skoen med, og det er en herlig dansk ikon. Jeg har den med i tre forskellige farver, tre forskellige størrelser. Den er designet af tegnestuen Bernadotte og Bjørn i 1954, og man siger, at det var den unge Jacob Jensen, vi senere hen kender fra B&O, som var pennefører, hvis man kan kalde det pennefører. Den har faktisk, siden den blev designet, har den solgt 50 millioner eksemplarer worldwide. Tag den. Den bliver kaldt Margrethe-skoen, og det var fordi Sigvard Bernadotte, som var ud af den svenske kongefamilie, hans niece var den unge Margrethe. Men jeg synes, det er eventyrligt vidunderligt, at man lever i et land, hvor afstanden mellem det allermest hverdagslige, altså en køkting, så at den kommer til at bære navn efter vores nuværende dronning. Det er næsten kun i Danmark, sådan noget kan ske. For det første så er det sådan et helt universelt stykke godt design. Vi kan huske den fra vores barndom. Vi er vokset op med Margrethe-skålen. Vi kan huske den fra vores første hjem. Den har fulgt os hele vejen igennem. Og så er det for mig at se også et eksempel på demokratisk design, fordi det er virkelig noget, vi alle sammen har. Så når man taler om demokratisk design i dag, og noget, som ofte knytter sig til dansk design eller til det nordiske design, vokser sammen med velfærdstankegangen, ideen om, at godt design skal udbredes til alle, så synes jeg, at Margrethe-skolen er et fortrinligt eksempel på det. Jeg plejer altid selv at tage den frem, og det synes folk jo er ret sjovt, ikke? Altså, kommer fra et museum, der har enestående samlinger af kostbarheder, sjældenheder, unikke ting osv. Og hvis jeg skal sige, hvad er godt design, så vil jeg gerne tage min Margrethe-sko frem.